meget langt fra mig, den karakter, jeg spiller i den her forestilling her. Han er en del mere... Han har nogle større behov, end jeg har. Kom nu, Emil! Nej! Det skal computeren ikke bruges til. Det skal da lige meget! Det er ikke lige meget. De sidder lige fyldt med virus, Martin. Det er noget, jeg tror, du sagde en ballade med. Jamen, det gør han ikke. Har du haft blad? Fra min farmor. Du er ikke helt skide det her, men de er fandme lige så grimme som din mor. Nå, det plejer jeg sgu da ikke at holde dig tilbage. Jimmy, ja? Hjælp mig lige ud her. Jeg kan sgu da ikke gøre det til cardigans og madopskrifter. Jeg har jo selv været i militæret og har så prøvet på at huske tilbage til, hvordan jeg havde det med de folk, som jeg var i deling med og sådan noget. Og jeg har prøvet at få karakteren til at være så ærlig som muligt. Men det har været hårdt fysisk, som I kan se her. Fordi vi er soldater, og vi skal hoppe rundt og kaste os frem og tilbage, op og ned og våben og bam, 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 og jeg ved ikke hvad. Og så det har været fysisk hårdt. Da jeg første gang fornemmede hele forestillingen, ligesom fra start til slut, der følte jeg, at jeg fik et intimt indblik i nogle virkelige liv, forstået på samme måde, som man oplever i dokumentarfilm nogle gange. Så det er måske en slags form for dokumentarteaterforestilling, det her. Vi står ikke med løftet pegefinger og siger, at det er forkert, det er ikke, eller det er godt, eller det er ikke antikrig, det her, det er bare, sådan er det. Og det er, når I sender dem afsted, det er ikke soldater, I sender afsted, det er fædre, det er sønner, det er mennesker, herregud.